Maja, skulle du ikke have taget fra Andersens værelse? Jamen, kan du ikke lige se, vi sidder og pause? Eller? Gider du tage det bagefter? Om jeg har set ned i Sara. Hun er ret dyb. Måske skulle jeg gøre det, fordi jeg skal sådan noget prøve at se på personen. Tobias, hvorfor er lægerne nede ved fru Andersen ikke skiftet? Maja. Det får du ordnet, ikke? Og så tager du der i stue 4. Vi har fået en ny patient. Gammel og sur. Tror du, du kan klare det, Tobias? Tisse, gider du ikke at hjælpe mig? Jo. Du kan godt selv. Så træk lige gardinerne fra. Hvad hedder du egentlig? Tobias. Og dig? Bent. Vil du ikke have en kop? Jo. Sæt dig lidt. Ja. Er det hårdt at ligge her hele dagen? Jeg tror, det er sjovt at kunne skimte døden. Når man ikke har nået livet. Jamen, du har da levet længe, har du ikke? Det er jo ikke måneder og år, det kommer an på. Gerne ville skrive bøger. Men jeg har ikke skrevet det eneste ord. Og det nager mig. Min far forbød mig at skrive. Jeg var mor. Og hans søn skulle i hvert fald ikke være forfatter. Det passede sig ikke for folk som os, sagde han. Og nu er det for sent. Jeg hører. Kør mig ud i haven. Det må jeg. Desværre. Det er jeg ked af. Vil du ikke nok?
Ved du hvad, jeg kommer lige tilbage med noget rent sengetøj til dig, ikke? Jeg kommer snart igen. Så er der rent sengetøj. Dette er min drøm. Se her, hvor langt jeg er nået. Nu er det for sent. Jeg er døende. Min tid er gået. Jeg bryder de bånd, der før mig bandt, og dømte mig at lide. Skriver til de, som har mulighed for at bryde op i tide. Tobias, der er stadig ikke skiftet lag dernede ved fru Andersen. Hvad har du gang i? Maja er lovet at skifte. Hvor skal du hen med den her seng? Ude i haven. Tobias, du kender vel reglerne? Ja, men jeg kunne bare godt tænke mig at holde noget af min frokostpause sammen med Bent. Er det ikke okay? Det kan jeg simpelthen ikke acceptere, Tobias. Det bliver du nødt til. Eva. Maja, hvorfor har du ikke skiftet lag dernede i frontet? Det troede jeg, at Tobias ville gøre. Ja, Tobias, han har så rigeligt at se. Se, så kom i sving. Jeg bryder de bånd, som før mig bandt. Dømte mig at lide. Skriver til de, som har mulighed.